Clara, kan du prøve at se, om du kan fortælle mig det samme, som du fortalte til Grete? Du skal være sød og fortælle det, du fortalte mig om hjertet. Jeg har ikke sagt noget. Er det så bare noget, Grete hun finder på? Eller er det måske bare noget, du selv har fundet på? Nej. Så prøv at fortælle det til mig også. Du kan godt fortælle det. Var der noget om, at du sagde, at du havde set Lukas' tissemand? Prøv at fortælle mig, hvad Lukas gjorde. Prøv at se, om du kan fortælle mig lidt om det, Clara. Jeg vil gerne ud og lege. Jamen, du skal bare svare, Clara. Du skal ikke være bange. Jeg sidder lige her og passer på dig. Ulan gør slet ikke noget. Han vil bare gerne have, at du fortæller, hvad der er sket. Var det her i børnehaven, han viste dig sin tissemand? Var det? Clara? Du nikker. Så det var altså her i børnehaven. Kan du prøve at fortælle mig, hvad der så skete mere? Grete sagde, at du sagde, at den strittede. Var det hans tissemand, der strittede? Det tror jeg. Jeg kan ikke huske det.